Optag glemmer. I pakken findes der 6 forskellige farver. Optageklemmerne kommer med 3 knapcellebatterier, som kan skiftes efter behov. Vælg Record på siden og hold de 2 små metalknapper nede for at indtale besked. Tryk igen for at afslutte optagelsen. Beskeden kan nu afspilles ved at vælge Play på siden og trykke på metalknapperne igen. Husk at vælge Off på siden efter brug.